Halløj og velkommen til den her lille video, hvor vi i dag spiller med Bimse og Sagi. De sad og spillede noget duo, jeg joinede med dem. Og så spiller vi noget squash, sjovt nok, fordi trives det ingenting, fordi der er ikke nogen limited time game modes nogensinde, for der er kun det her operation, som er virkelig kedeligt. Det er ærgerligt, jeg savner limited time game modes, og jeg hader det her skill based matchmaking. Heldigvis, jeg ved ikke om det er en ting, det er vist noget med, at det er ikke squats. Og det kan også godt mærkeligt. Men ja, jeg har simpelthen det her fint skin på i dag, det er fordi jeg har taget alt på random, fordi nu tænker jeg, jeg har så mange skins, altså det, der er nok nogle af jer, der er flere end mig, 100%. Men jeg har virkelig mange, jeg har brugt alt for mange penge på det her spil. Og jeg har rigtig mange skins, jeg ikke bruger. Så nu tænker jeg, nu skal de bruges. Så kan I se alle skinsene der. I kan lige få en i slow her. Fordi jeg har lavet sådan nogle skin-videoer før. Det er ikke så meget nyt, jeg har fået siden. Så I kan lige se det hele der. Jeg har lidt speed på, fordi jeg er doven. Så, for det er en ting, der er mange, der skriver om. Må vi ikke se dine skins? Der er også mange, der spørger. Hov. Må vi se min settings? Det må I godt. Det er jo ikke, fordi der er noget spændende ved det overhovedet. Her tror jeg ikke, der er noget, der er interessant. Jeg har alt på Epic ud over Shadows. Det har jeg af, fordi det er grimt. Her har jeg sådan noget til. Den her, den er rigtig mange, der spurgt om. Så nu svarer jeg lige på den. Hold to swap pickup. Der er mange, der spørger, hvordan det er, hvis jeg nu ikke hvis jeg har et tomt inventory. Jeg bare har et våben. For eksempel en grå tag, og jeg så finder en blå tag, og jeg gerne vil skifte den ud, uden at den bare kommer ind i mit inventory, altså længere hen i rækken. Det er den her setting her, der gør det. Så kan man holde sin use-knap inde, med mig, da det er, fordi jeg er mærkelig. Så holder jeg R inde på det slot, det er på, så skifter den det ud med det, jeg har i hånden. Så ja, det er det, der er rigtig, rigtig mange, der har spurgt om. Så det får jeg lige et lille svar på der. Jeg bliver nok spurgt om det igen senere, men så kan være, at der er nogen af jer, der ved det nu, fordi jeg har fået det ved mig. Så kan være, at I lige kan være så søde at svare dem en gang imellem, fordi jeg er ikke til at svare alt. Jeg læser alle kommentarer, jeg er bare ikke til at svare på det hele. Så er der andet her, der er spændende? Det tror jeg ikke, det er. Hot, det er også ligegyldigt. Sensitivity er på 15%. Jeg ved ikke, om det er meget eller lavt. Jeg tror, det er sådan mellem lidt højt måske. Jeg startede meget lavt, så jeg sådan går stille og roligt op, for jeg kan bedre lige bygge, når man har højere sens. Men jeg føler det svært at ramme. Så jeg har det her targeting sensitivity ret lavt, sådan at det føles meget lavt, når det er, at jeg sigter. Controller, det jeg bruger ikke. Musik, det er egentlig også ligegyldigt. Den her, der er folk nok interesseret. Jeg tror ikke, hvad er interessant her. Hop for space, jeg bruger ikke scroll. Det gør jeg CS af en eller anden grund. Jeg reloader på X. Fordi, det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Og så prøver jeg at tænke på R. Og så har mit pickaxe der på scroll up. Og så 1, 2, 3, 4, 5 på det her. Crouch på controller alt. Det svinger lidt. Jeg burde måske bare vende mig til den ene, så har jeg en knap til noget andet. Men jeg skifter sådan lidt. Og min væg, det er på Q. Min gulve, det er på F. Min stairs, det er på C. Og på museknappen. Den her. Jeg kan lige vise musen. Den her. Den der, tror jeg, det er. Den der, ja. Det er fordi, hvis jeg triple ramper, så kan jeg bedre lige bruge den på musen. Hvis jeg 90'er, så kan jeg bedre lige bruge C. Jeg ved ikke hvorfor, det føles bare mere naturligt. Så jeg skifter sådan lidt imellem den. Roof, cone, tænk på shift. Trap T. Edit på E. Og så på wheel down, for så jeg kan sådan reset edit. Jeg tror ikke, er der andet. Jeg tror ikke, der er noget andet, der er specielt der. Og er der noget herinde, hvad er det? Nej, det er bare noget controller. Og noget, hvad er det her? Det har heller ikke noget at sige, vel? Nej. Nej, det har det ikke. Jeg tror, du er det. For det er der mange, der spurgte om. Og jeg gider ikke lave en video bare på det. Så nu viser jeg lidt den her video. Og så må jeg lige skrive i titlen også, at jeg viser min sætning. Så folk, der gerne vil se det, de kan se det. Fordi som sagt, der er mange, der spurgte efter det. Jeg har snakket meget nu. Jeg snakker i 4 minutter. Det er meget. Lang intro. Men sådan er det, når jeg lige skal vise det her imellem. Eller lige inden. Men ja, lad os komme til videoen. Jeg tror aldrig, jeg har fået så mange kommentarer i mit liv på, hvordan jeg kan have 5 V-Bucks. Du har bare set the world. Ja. Har du præcis 5 V-Bucks, eller hvad? Præcis 5. Nå. Og det var legit de sidste 50% af mine kommentarer i sidste video. Det var, kan du have 5 V-Bucks? Jeg husker, da jeg startede med at spille Fortnite, det irriterede mig, hvis jeg ikke havde lige antal. Så hvis jeg, sådan de første par sæsoner, jeg spillede, der kostede, battle pass kostede jo 950. Og så ville jeg ikke have det, at den sluttede på 50, så købte jeg altså lige et tier.
Som, jo, som det præcis men blev 1000. Det kostede jo 100. Nej, det kostede 50. 150, ja. Så, men så sluttede det på 0, så sluttede det på sådan en helt. I stedet for et halvt. Ja, jeg er lidt mærkelig. Jeg gør det ikke mere. Nu har jeg et meget mærkeligt tal. Så hver season købte du én tier. Én tier. I starten. Ja. Det er imponerende, at det blev en ghost bygning ved Shark. Det jeg undrede mig så, at jeg fik silenced som del. Det er da lort. Ja. Ej, det er også for lidt broken, hvis der både var Grappler, Skarn og Heavy Sniper. Men det kunne da på en sikkert godt have været, hvis det var, at de fleste havde valgt Shadow. Nå, har det noget at gøre med, hvad folk har valgt? Ja, den der fleste har valgt, den ligesom ændrer sig til. Så det er altid været Shadow, men så blev det Ghost den gang. Hey, Kønne, du skal lige skille sig ud. Han kan godt lide skillbait matchmaking. What? Det er lort. Joink. Og en panda. Han er low ham der default nederst. Nice. Var der nogen Det var en deep, der var en decoy i det. Der er jo lige nakket. Der er en her med meget low HP. Nice. Jamen så jeg vil først til støk klokken. Tak. Nej! Wow. Jeg skal før. Nej, Bimse. No. Oh my. Hvad for det? Følgelig lige fik dig med op. No! Der var nogle fyrs. Jeg har en anden også lidt HP. Det kan være, de også mangler. Så er det der skilt, Bimse. Nej. Der stod no sweat på. Han er laser. Den gør også. Det går for den. Okay, det var måske en dum idé. Dum idé. De er mange. Later. Retreat. Au. Okay. Okay. Så det med, du læser. Ja, jeg læser ikke endnu, så. Se der. No sweat. Ah. Nu fucker han på mig. Jeg har muligvis fuck her. Jeg skal lige lidt væk. Kunne du lade mig hoppe efter mig? Bitch. Ja, jeg er fucked. Nice. Nice. Okay. Han er lyd. Dårligt tidspunkt for en vogn på. Nice. Snipe ind uden nord. Er tre eller er det et bot? Ja, det er i hvert fald et holder. Jeg har en nul match. Han er en af skaldet, men... Ja. Wow. Toxic. Han kunne mærke, at han nakker dig, Vimse. Ja. Der står også no sweat. Der kommer en mission i morgen med, at man skal danse med sådan no sweat signs. Ja, det kunne sgu godt ske. Jeg tror, det er et hint til, de fjerner skill-based matchmaking, Vimse. Vi har lov at håbe. Ja. Godt skin, kønne. Mange tak. Okay. Du er bare misundet på min Hvad? Nå, nej, det har jeg sgu ikke lige gjort, men nu gør jeg sådan her. Så det vi gør, Vimse, det er, at jeg bruger den lige herinde i lobbyen, ikke? Sådan her. Fordi så kan jeg kan jeg bruge den sådan, som jeg skal. Jamen. Ja, du kan bruge sådan en last emote used, kan du sætte på en knap. AC, du skal lige give os en tur. Hvad er det, der er nyt hernede? Den er bygning. Okay. Ja, det kan jeg godt se. Det er også en no-sweat. Er det? Jo, det ligner det i hvert fald. Ligner skiltet. Jo, det er det. 150! Okay, der er nogen her. Fik et banner. Jeg ramte en 100 derovre. Med en net. Kaster decoys. Kommer lige tre flotte fyre der. I am getting in. Den ene er det derude. Min decoy er retarderet. Død. Vi skal farme det samme. Det er min. Oh my god.
Okay, jeg skal lige prøve noget. Hvis jeg lige kunne komme op af den her ramme, det kunne jeg, jeg kunne hjælpe på det. Jeg. Jo, det kan man godt. Hold. Godt. Hvis jeg bare kører ind i den. Kan jeg lige lande på den her? Nej, kan jeg ikke. Åh ja, så kører ind i den der. Og man kan bare køre ind i dem. Whee! Hold, du bouncede. Nice. Bouncede lige så langt, at det er hovedet, som det gjorde. Ja, det er... Den er også meget luftig, du hovedet dem, så det er derfor. Shit. Nej, Bimse, det var bare for sjov, jo. Whee! Og så en mere. Ej. Okay, det kunne jeg. Okay, det er faktisk nice. Folk, de er jo kræ... Hey, de lyser, de her. Hvem er der nede i vandet? En skaldet ude i zonen. Ja, hvis det er en... Ja, der er stadig en ude i zonen. Hvad en banan? Det var ikke ham. Det var ikke bananen. Okay. Jeg kan godt lige ligge ned. Det er hyggeligt. Pipsa! Kan jeg nå? Jeg kan ikke nå til dem. Nej, jeg tager... Jo, tager den. Tager 3 sekunder, 2 sekunder. Jeg kan ikke nå det. I flyver bare. Åh, oh, 1 sekund for sent. Jeg skal du Emil? Jamen, han gider ikke leve ham det. Ham der vil. Han får en bedst lå lige foran her. Lå lige ind i... Han skal jeg. Nice. Ja, det er fint. Ja, han lavede hvid hende. Nej, kun minis. Det er heldigst, når jeg var en af dem, der kønner. Jeg har ingen idé om, hvor... Jeg har bare noget. De skal være noget først, tror jeg. Ja. Yeah. Nej. Nu sætter han en væg. Hvad er det for et tidspunkt? Sæt en væg på det der. Det er jo færdig bims. Hvor er han? Dernede. Hvor er han imod jer over vejen? Det kan vi godt. Der tog jeg lige lidt forlæmmes. Det er dumt. Det er lige meget. Jeg skal redde Bimse. Hej Ninus. God dag. Jeg får den med en minigun. Nå, er du den sidste? Okay. Hejo. Han var altså klart at heale op ham her. Han havde masser af floppers. Åh, oh, jeg kommer til at gå på den anden skærm. Åh oh, nej, nu løber jeg. Hjælp. Ja. Der er en oppe på taget af huset, så ikke? Det var ham. Det er slatten John. Åh, I kæmpe jøring, det der. Vi har med på der. Han skaldede. Det var lidt af, jeg ikke om til skud der. Ja, han er en skaldet 87. Er det fuld random på? Ja. Synes jeg er flot? Hvad mener du med det? Jeg er sgu da mega pæn. Jamen, det hele passer bare godt sammen. Jamen, det gør det nemlig. Det sidder lige i øjet. Det gør det altså. Knivskarpt. Er der boys? Eller er det bare... Nå. Så jeg skal lige vise dig noget. Hvad så? Det er sådan lige her, men... Har I fikset det? Wait, what? Bimse har 3. Bimse har 10 HP. Nå, der ligger en med... Bimse... Ah, jeg tror, der kønner. Nej, nej, der ligger... Der ligger en medkit nedunder. Skal du lade være med heal, du? Hvad? Du kan ikke snarre mig lige så nemt som Bimse. Du kan lige være løbet af hende. Ja, jeg ved det godt. Jeg tror også, de var sprunget alle sammen. Det var de ikke. Det er en nok. En med en minigun. Han har en ven her. Oh. Det er bare åbne op. Vi kan bare stoppe. Ja, så kan jeg lyde. Ja. Oh my god, jeg kan ikke lande på den her. Jeg kan bare prøve at komme over. Hvor er du henne? Fyldt der. Bro? Nej. Men zonen er ikke så langt væk. Jeg håber, vi kan nå det. Jeg skal have et rest indenfor. Jeg tror, vi var ikke bag. Jeg tror, både mig og Tak skal have et rest. Det kan vi sidde til bålet og gøre det. Jeg kan nok kravle... Måske kan jeg kravle ind? Jeg ved ikke. Løb! Perfekt! Nemt! Ja, der vundet de her to RPG'erne, hvis der er jo det er nok. Det var ikke af mening. Jeg kan ikke lige
Han er low. Han er omvid. Ja, så er det fast til. Ej, nej. Jeg kan egentlig nok til langt, så. Bare tro på, at vi kører dig. Det er fint. Tja. Tag pæne ting om mig, mens jeg er væk. Ja. Det er godt. Det sidder Saki. Jeg tror, han nævnte alle de gode ting om dig. Og der er jo mange, faktisk. Jeg kan man bare lige tage her, tage her, tage. Der er rigtig mange. Pigman Timmy, han går bare mok, altså. Får lige dobbelt kill. Nej. Kiss my ass, Aime. Det er en stack lobby inde i. Pigman Timmy er blevet. Nej. Jeg kan sætte nogle nades på dig, Bimse. Det går, jeg er virkelig ved at ramme. Det går ved at... Jeg ramte en på skjørtet. Han døde. Nej! Nej, hvad? Joink. Joink gør lige den der pump. Eller ikke pump. Jo, jeg fik også ham der. Jeg får ikke lige til at hoppe her, det er lidt spændende, tror jeg. What the? Hvad sker der? Du er min guldskar. Det gør jeg. Var den silent? Nej. Åh. Det var jo det. Jeg fik... kampen med siden. Okay, du kan godt få den. Værsgo. Det er fint, bolden. Okay. Du var sådan en god vendbimse. Jeg hjælper dig lige på vej der. Værsgo. Ej, så ramte jeg ikke den der. Jeg har smidt en mini til dig. Mange tak. Kæft du, altså bare dejlig. Yes. Skal du bruge en mere? Ej, det er fint. Så har jeg 45 skal. Oh fuck. Men jeg kan godt have... Der er en der... Jeg har jo de der minisbimse. Det kan godt være, at jeg lige bruge lidt flere faktisk. Han er ramt. Det fik han. Kalkuleret. Det mener jeg, du kaster den. Sådan. Har nogen spørger, hvis der er. Alright til dem. Hvad lander du i træ? Der vil jeg bare gerne lige have en forklaring på, hvad der sker. Det er fint nu. Låner jeg lige din hoppebane her? Nej, der er folk her. Bimse! Jeg er på vej. Jeg er også på hoppebanen. Okay. Men der er nogen, der ødelægger sjoven ved hoppebanen. Oh my, hello. Wait, what? Nå, det var de andre, der kastede næse også. Ja, okay. Og se den her røv, Bimse. Shik. Den var god. What? Oh my god, skat. Oh my god. Ej, det er ikke det. Der er en, der sidder og racer lige her. I'm done. Jeg healer. Fuck, det er ramt, ikke? Det er en nok. Okay, jeg vil tage den op. Den dumme paraply, den kan jeg sgu ikke finde at bruge. Det er en nok. Nice. Der er ikke noget at bruge. Jeg har bare lige hovedet på ham, jeg ved, hvad der sker. Han er skaldet. Vi stod bare og kiggede på hinanden, inden jeg skadede. Jeg kan godt se det. Jeg tænker, så må jeg hellere lige hjælpe til. Thank you. Det har vi snipet, men... Ja, det er worth it. Det er worth it. Det er worth it, det der. Bring ind. Jeg har den ene væg. Han er ramt. Gør det. Laser, stop. Nice. Der er en, der er hit og fint. Fuck, han der epic minigun der. Ja, han er hit. Han er nok. Han er sgu helt en del. Han er ramt. Han fik lige mig i processen. Au. Ja. Hvad fanden er den? Jamen, vi skal bare lige fjerne altså. Det går. Jeg lægger lige min mat top, så faktisk han ikke får dem. Og min rockets, just in case, at han har en RPG. Jeg smider bare alt uafhævigt, sådan er man. Er det ikke sådan? Jo, men
Det er rigtigt. Nå ja. Men I bliver splittet. Ja. Okay, sådan. Jeg har bare lige gjort, så I bliver splittet. Okay. Det tror jeg ikke, vi gør det. Han er dernede nu. Den ja, er, han den er åbent. Den er fuldt ja. 3, 2, 1, go! Nej! Satan. Ej. Jamen, der er ikke nogen match til dig snart, nej. Ej, så baiter han os lige. Jeg tror, vi kan, han ikke har nogen match. Han rendte rundt uden match dernede. Og lige det, I hopper, så bygger han. Han havde 5 stykker metal og 5 stykker træ tilbage. Det kan være en fandt. Ja, det må han have gjort. Wow. Tager han lige den der fra os.